Vi skal anmelde filmen The Banshees of Inisherin. Vi skal til Irland. Vi skal til Irland. Faktisk øgruppen, det er en fiktiv ø, der den foregår, filmen foregår på. Men det er den, skulle foregå i den øgruppe, der ligger ud for Irlands vestkyst. De er meget langt væk. Ja. Ja. Og den er jo instrueret af Martin McDonagh. Så som man kan sige det rigtigt. Du kan garanteret sige det meget mere. Martin McDonagh, right. We're going to Ireland. Right. No problem. We've got Colin Farrell. Yeah. We've got Brendan Gleeson, and we've got Martin McDonagh. Yeah. Doing the directing. Det var det, jeg mente. Yeah. McDonagh, han er jo manden, der lavede Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Yes. Og lavede også filmen In Bruges, hans debutfilm, hvor det faktisk lige nøjagtigt de to her, som spiller med i den her også, som spillede sammen i den. Han har lavet en revival. Den var ret populær. Og så blev det sådan lidt, den blev næsten kult. Ja. Den blev så stor, In Bruges, dengang. Blev ved med at sne sig frem. Og flere og flere mennesker så den. Så jeg tror virkelig, han fik skabt sig et navn med den. Der var de to lejemordere, der skulle slå nogen ihjel i Bruges. Nej, de skulle gemme sig. Nå, de skulle gemme sig. Det var to uger, hvor de skulle gemme sig i Brygge. Ja, de skulle lay low. I Brygge. Ja. I Belgien. Det var også en fantastisk film. Men altså, det her er så The Banshees of Inisherin. Samme skuespiller, men det er noget helt andet. Vi er tilbage i 1923. Og i det her lille, bitte, knyttede lokalsamfund, hvor folk ikke rigtig virker til at lave andet end at skubbe til får og drikke øl, så starter filmen med Colin Farrell. Spiller Patrick. Patrick, ja. Han går ned og banker på hos Colm, hans gode ven, fordi at nu skal de mødes på poppen. Det gør de altid hver dag kl. 14. Det er meget tydeligt, at det er han vant til at gøre, men Colm reagerer ikke. Colm sidder bare derinde og ryger cigaretter. Og han synes, det er lidt mystisk. Og så går han ned på poppen, og langsomt, meget langsomt, så bliver der ligesom foldet ud, at Colm gider ikke være venner med Patrick mere. Simpelthen fra den ene dag til den anden, så bliver Patrick afvist af sin ellers gode ven. Man kan ikke forstå, hvorfor. Nej. Han ved ikke, alle spørger, har I været på skændens, eller hvad? Nemlig. Nej, men ikke, hvad jeg ved af, altså. Are we rowing? I don't know. Maybe we're rowing. Altså, den er, ja. Det er sådan stille og roligt. Altså, det er det, der ligesom er afsættet, og det er så et simpelt afsæt. Hvad sker der, hvis to venner pludselig holder op med at være venner, fordi den ene siger, jeg vil ikke være venner med dig mere? Ja, jeg kan ikke lide dig fra den ene dag til den anden, siger, jeg bryder mig egentlig ikke om dig, nej, så nu gider jeg ikke at være venner med dig mere. Så gå væk. Og det er, hvad der sker i det her lille ø-samfund, og det har jo kæmpe store konsekvenser, og det rejser en del spørgsmål. Fordi selvfølgelig sidder vi sådan rent plotwise og tænker, hvad er der sket? Er der en grund til, at Colm han ligesom vælger det her? Og langsomt så begynder der faktisk at rejse sådan nogle mere eksistentielle spørgsmål, synes jeg, som, hvor vi andre ligesom kan være med. Det er, at altså, ja, hvem er det, man er venner med? Skal man få blive venner altid? Hvad nu, hvis man lige pludselig ændrer mening om nogle venner? Hvad gør man så? Og hvordan reagerer man på en afvisning som den, som Patrick får? Og hvad er det egentlig? Og det er jo det, fordi Colm sidder og filosoferer meget om, hvad er det hans liv ligesom, hvad er det, det skal bruges til? Hvad er det, han vil med sit liv? Er det at sidde og tale med en mand, som er lidt begrænset, kan man sige, i sit udsyn? Han er ikke så spændende. Nej. Det er ikke, fordi han er sådan dum. Han bruger det som eksempel. Du taler kun om, hvad du fandt i din husdyrs lorte. Ja, det er rigtigt. Han siger på et tidspunkt, i lørdag sad du og snakkede om, hvad den lort, som din æsel havde lavet. Og du brugte 2 timer på det, Per. Jeg timede det, du brugte 2 timer. Og det har jeg ikke tid til mere. Jeg vil lave musik i stedet for. Ja. Så på den måde så udvikler historien som det er rigtigt. Det er jo, det, så man kan jo forstå dem begge to. Men det fantastiske er, at det er den her lille, bitte, bitte historie, ja, der indeholder de her kæmpe spørgsmål, ja, som alle kan identificere sig med. Også situationen med vennerne. Det alle kan forstå, præcis, hvad det er, der sker. Martin McDonagh er udover at være instruktør, jo også en fænomenal dramatiker. Mm. Og man kan godt mærke, at han er vant til at skrive. Fordi den her film er i manuskriptet super den godt skrevet. Sprudler. Ja. Altså det er virkelig lang tid siden, jeg har grinet så meget. Og kæft, hvor jeg grinede. Der er så mange scener, hvor at det bare er skrevet så skarpt. Nu er der er også noget med ier og med langt ud på landet og sådan noget. De er så søde og sjove. Og meget direkte i den måde, de snakker lige med hinanden på. Lige indtil hammeren falder, ikke? Jo, det farver, ja, så bliver det jo tragedie. Det er rigtigt. Ja. Også det. Altså, ja. Den leger med en masse ting, den her film.
Men der er en masse scener her, hvor, som er virkelig, virkelig underholdende. Og så er der en musikalitet, det vil jeg gerne nævne. Der er en musikalitet i McDonalds måde at instruere på. Og i rytmen, i fortællingen, og hvordan de taler med hinanden, og dialogen spiller, udspiller sig. Altså, og det er der, hvor han bare er en virkelig dygtig og interessant instruktør. Ja, jeg synes i hvert fald, det her var... jeg vidste godt, det ville være godt. Altså, fordi det havde jeg ligesom hørt, at det, det er en film, man skal holde øje med. Men at den alligevel rammer mig så meget, som den gjorde, det var jeg altså overrasket over. Den er virkelig underholdende. Den er så tankevækkende. Så skal vi have skuespillerne. Skuespillerne, jeg skulle lige sige, skuespillerne, de spiller så godt. Colin og Brandon. Og de bliver højst sandsynligt også kanonet begge to. Colin Farrell, han tog jo lige Golden Globe for rollen her for nylig. Ikke? Det er også så vildt, når man tænker på, hvilken rejse han har været på som skuespiller. Altså, han startede tilbage i Tigerland, eller hvornår det var, tilbage i 99, 98 eller sådan. Ja, og som det der nye, unge action-skud, der kom. Og så kom, over ikke? Alexander og alt muligt, og nu ender han, eller er han på vej ind i sådan nogle film her også. Han er så god at se på, altså. Ja. Elsker ham. Han er den der mand, som er helt uforstående overfor, hvad der er sket, hvad der er ramt ham. Og han forstår ikke nogen som helst ting, og den der fortvivlelse, han oplever i det. Og han hele tiden bliver ved med at plage den der mand, som ikke vil have noget med ham at gøre, for han kan ikke opgive på ham. Altså, det er virkelig det er meget sådan nænsomt fortalt af Colin Farrell. Og Colin Farrell, øjenbrynene, de er lige ved at blive vredet helt af led. Altså, de er helt heroppe. Han ser så ud som sådan en kudehund indimellem. Ja. Han er fantastisk. Men det er Brendan Gleeson selvfølgelig også. Men det er, fordi det er Brendan Gleeson altid, hvad han laver. Ja. Så er han ikke til at skyde igennem, og det er han selvfølgelig heller ikke. Han er cool. Ja, det er han. Det er han. Så den her film er bare en altså kæmpe fornøjelse. Jeg kan ikke finde på noget at sige dumt om den. Altså, Er du så helt op på 6 stjerner? Jamen, det er jo svært at argumentere, for den ikke skulle have 6, jo. Men samtidig så er der også noget med... Det plejer at være... Ja, men så er det ikke, fordi den ikke er ambitiøs nok, eller ramte mig ikke dybt nok og sådan noget. Men den er mega ambitiøs. Ja. Jeg var ikke så... Nej, jeg var måske ikke så... Du ved, sådan følelsesmæssigt grebet. Jeg har aktiveret helt vildt, men den ligger ikke hernede. Den ligger heroppe for mig. Ja. Det er nok det, der gør, jeg sad og tænkte... Det synes faktisk, du har ret i. Jeg sad og tænkte bagefter også, at jeg har set den, og var lidt... Hvorfor skal den ikke have sex? At det er derfor. Det er en sindssygt god film på alle mulige lederkanter. Ja. Og jeg giver den også 5. Ja, 5 stjerner er vi begge to på, ikke? Ja. Det er en Martin McDonagh i topform på instruktør- og manuskriptsiden. Og så er det 2 stærke, stærke skuespillepræstationer. Og omringet af lige så stærke birollepræstationer. Ja, Carrie Condon og Barry Keoghan. Åh, Barry Keoghan. Ja. Han er så vild. Ja, det er han. Altså, han er så vild. Men han har glemt det. Med anden, jeg vil så sige, grunden, når vi sidder til 5-6 stjerner, så er det måske hele den der politibetjent-historie. Med hans far, som er sådan lidt den er off. Sådan lidt underlig. Ja, den er rigtig. Måske lidt off, ikke? Og sådan noget. Men den er følt som et sådan lille sidespor i den historien. Altså, den behøver ikke at være der. Og så billederne. Altså, de er simpelthen så flotte. Jeg ved godt, det er let nok at tage et billede af en irsk kyst, og så wow. Men det skal stadigvæk. Det ser altså bare flot ud, det her. Den kan ikke rigtig holde op med at sige, hvor god den er. Den så 2 femstjernes anmeldelser herfra. Til The Banshees of Inisherin.